Så er vi tilbage med æblejuice. Og skal jeg måske hælde? Nå. Så. Ja, okay, æblejuice er bare nærmest det bedste. Det er det bedste, der er her. Nå, okay, så videre. Det er min tur. Du skal ikke slå mig. Nej, jeg skal bare stille og holde på. Der. Okay. Og der. Okay. Ketchup. Eller... Så ja. Jeg tager ketchup for jer. Ja, for dem. Ja, fordi at jeg har taget soja, så det er måske lidt... Ej. For mit liv. Det er for jeres skyld, skal jeg lige vide. For jeres... Så vi har en hel masse sædler. Der er kun gået 1 minut. Fedt. Nej, det er der ikke. Der er gået 1 minut. Det her klip. Ja, okay. Det var ikke noget. Ja, jeg har det her. 3, ja. 2. Og så lige bruger sit vand. Nogen reaktion? By for helvede. Ja. Det er godt nok det klammeste. Har du ikke taget nogen til mig? Skulle det mig lige spise ketchup? Okay. Ja. Så det første, det er... Pickles. Pesto, ja! Nej! Min pesto. Og det andet, det er tomat. Ja, jeg tager pesto. Jeg vil ikke... Ja, det er ikke tomat, sådan en tomat, men det er sådan noget, som det er ligesom... Syltet tomat, hakket, syltet eller noget. Igen. Ja. Nemlig lidt jamt. Pisse, den er så fucking rød. Jeg kan ikke lide så meget, det er rent. Shit, mand. Ja, ja. Jeg går all in for jer, guys. Hun slikker, hun bliver aldrig slik. Det smager meget godt. Min tur. Ja. Shit. Sådan. Jeg har... Mayo. Eller... Pesto! Pesto! Vil du have pesto, eller vil du have mayo? Jeg vil gerne pesto. Du vil gerne have mayo. Pesto. Jeg skal ikke den lige slippet af. Den har jeg også slippet på. Jeg gider ikke, at den der var ketchup på. Så er I tun. Pesto smager så virkelig godt. Hvad er pesto egentlig lavet af? Hvad tid? Basilikum, solsikker, olie, vand, kartoffelflager, mælkesukker. Og sådan laver du pesto. Osteløbe. Osteløbe? Oh, shit! Ja. Åh, fy fanden. Og det var madlavning med Celi. Så trækker jeg igen. Er det to? Det var to. Mig er blevet taget så mange gange nu. Er der kaffe? Jeg tager... Det er to virkelig dårlige ting. Men mig er ikke blevet taget. Nej. Så tager jeg også noget slemt næste gang. Min kaffe er virkelig slemt. Okay, jeg tager mig. Sådan da. We are the champion. Ja, jeg tager den her virkelig mærkelig. Jeg vil også gerne have noget til.
Okay. Das stimmt doch nicht. Nej. Skal vi tage et forholdet? Vi tager et forholdet. Ej, hvor meget har den lige taget? Åh, den der rigtig dårlige mayo. Det er den der virkelig dårlige mayo. Den der syrlige mayo. Ej. Okay, 3, 2, 1. Ej. Okay, det var det. Det var faktisk god. Det var nok, fordi jeg lige havde spist en chichilla-chips. Nej. Okay. Ui, to ting. Jeg har taget... Nej, jeg har taget tre ting. Sådan her. Soja. Mayo. Jeg tager soja, fordi jeg har lige taget mig. Så, okay. Bring it on. Soja er nok den bedste. Nej, æblejuice og soja. Jeg siger til tage på det, men jeg har aldrig fået det. Jeg vil bare gerne have kakaopulver. Jeg tager rigtig meget for yoghurt. Okay, 3, 2. Ej, kan du virkelig? Okay, det var godt. Vi får bare lidt hovedpine, fordi det er så salter. Øj. 2 sekunder. Jeg kigger ikke. Jamen. Vi har 1. Og vi har 2, og vi har 3. Hvorfor ligger der 2? Hvad du har en skilt? De laver en giveaway på den her. Nej. Vi har fået kaffe. Og så har vi fået chili. Chili, hvad for noget er den? Chili sauce eller chili? Chili flagerne, fordi det andet, det hedder Dana. Så tag chili flagerne. Dana. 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 Og det er rigtig stærkt. We are the champions. For nu af, så tager vi dem altså op, så videoen ikke bliver alt for langt, dem vi har. Ja. Lad mig prøve. Oh my god, du skal ikke. Er det stærkt? Lidt. Lige, det er sådan noget lort partier. Det var godt. Det er ikke stærkt. Hey, den bliver stærkt. Men vi kan snide, du skulle være stærk, fordi du er der. Ja. Okay. Okay. Chili. Eller... soja. Du har lige taget soja. Jeg har lige taget chili. Du har lige taget soja. Ja. Jeg har lige taget chili. Ja, men det var jo ikke noget, du havde valgt. Det var bare dit eget valg. Sorry. Og ja, hvad sker der lige? Jeg skal over have nogle matches. Det her klipper du ud. Ja, ja. Okay. Du skal ikke tage det op igen. Oh. Fordi at så bliver videoen bare. Ja, okay. Hvad? Nej, du skal ikke prøve min briller. Jo, jeg må prøve min briller. Sådan der. Så det første, vi har... løg. Hvad er løg? Rest. Nå, det restede løg. Du har tomat. Ikke? Ja, tak. Ej, du ligner mega. Du ligner ikke dig selv nu. Nemlig. Der var vores Laura. Okay. Vi tager restede løg. Okay. Ah,
Ej, okay, jeg tager ikke noget. Ej, Laura. Den der. Det er en tur. Okay. Hvorfor? Ketchup skulle have været ude. Det har vi spist. Den der tegn. Okay. Majoen skal også være ude, altså. Æble. Okay. Er den æblejuice? Eller... Dana. Jeg tager æblejuice. Godt valg. Og så... Næste gang tager du Dana. Okay. Nå ja. Ej, Lidt underligt, jeg bare drikker på den her, men... Whatever. Så er det en tur. Ja. Der. Det første, det er... Dana. Og det andet, det er... Løg. Den har vi jo taget. Den. Det er kaffe. Hvad tager du? Jeg tager Dana. Jeg er ikke sikker på, hvad det er. Jeg skal bare åbne den. Ja. Ja. Må jeg lukke? Ej, det lukker. Ej, det er... Ja, okay. Ej, det smager ikke godt. Det smager sådan... Altså, det smager lidt af sådan noget thai. Thai? Mm. Det gør det. Okay. Der er, hvor mange er der her? Der er en. Okay. Der er enten hundemad. Eller pesto. Hvad tror du, jeg tager? Hundemad? Jeg kan godt gå og hente. Kom med. Og det er virkelig tørt og klamt og ulækkert. Og... Du tager en med mig. Hvad? Du tager Hvorfor? En. Fordi jeg tog en mayo med dig. 10. Men det var dit eget valg, jo. Dårlig. Og så er der to tilbage til Laura. Hvad bliver det, mand? Det bliver enten tomat. Nej. Eller... Kakao, jeg sagde kakao. Vi har haft kakao. Det kan nej. Det ikke. Jo. Nej. Ej, Laura, så får vi ikke smagt den der. Jamen, det gør ikke noget. Okay. Jeg tager bare karamel. Ananas. Kakao. For ulækkert over. Nej, det smager mega godt. Fuck, jeg kunne taske. Det er der ikke nogen, der har set. Der er ikke mere på min taske. Okay, det var så alt, vi havde på den her video. Tak fordi I ville se med. Hej hej! Okay. Sådan der, okay.